Og så skal vi et smut til håndbold, for Henrik Kronborg skal forsøge at forene Jylland og Sjælland som cheftræner i KF Kolding København. Han afløser Peter Bredstorff Larsen, som blev fyret tidligere på ugen. Han skal forsøge at gøre Storebæltsbroen kunsten efter. Jeg synes, at det lyder rigtig spændende, så jeg valgte at sige ja tak. Han skal forene to landsdele i et og samme håndboldhold. Han er god og inspirerende. Disciplineret, så jeg tror, vi alle sammen glæder os rigtig, rigtig meget. Men selvom direktøren ikke er ude efter de helt store forandringer... Er der noget, han skal gøre anderledes, end Peter Bredstorff gjorde? Nej, det tror jeg som ikke. Så blev forgængeren altså fyret, og udfordringen er fortsat at få træningskabalen til at gå op på trods af de mange kilometer mellem Kolding og København. Så er det jo vores opgave som træner, Bill Aller og jeg, at finde en god balance i, at man selvfølgelig ikke skal rejse langt hver dag for at træne optimalt, men samtidig så skal vi sørge for også, at vi mødes. Planen er, at københavner og jyder skal mødes til træning på Fyn, og spillerne tror på, at Henrik Kronborg er manden, der med de træninger kan gøre dem til Danmarks bedste. Han er rigtig dygtig på det spilmæssige og det angrebsmæssige. Er det det, I har brug for? Ja, vi har selvfølgelig brug for mange ting, men altså, det er da klart, det ene af tingene er jo selvfølgelig, at vi gerne vil spille noget seværdigt håndbold og noget flot angrebsspil. Det er ikke mere end 5 dage siden, at Peter Bredstorff Larsen han kunne læse om en kommende fyring i avisen. Og i dag ja, der kunne Kolding København så allerede præsentere hans afløser. Her er han så, Henrik Kronborg, bliver manden, der skal forsøge at få styr på Kolding København igen oven på den turbulente fyring af Peter Bredstorff Larsen. Vi vil gerne have et skifte for at få det her videre og det her endnu stærkere. Og derfor så gjorde vi, som vi gjorde. Og måden, vi gjorde det på, var jo selvfølgelig helt utilstedelig, og det har vi også beklaget rigtig mange gange. Men Anger er altså i dag vendt til glæde i spillertruppen over valget af Henrik Kronborg, der sideløbende fortsætter med at være assistent for Ulrik Wilbæk på landsholdet. Det er vi jo meget begejstrede for. Henrik var jo også en af de kandidater, som vi anbefalede. Altså, vi er jo glade for, at det lykkedes Jens at få ham til at sige ja til at være med i vores projekt. Og selv er den nye cheftræner også klar på den krævende opgave, det er for stjerner fra to forskellige landsdele til også at bekæmpe for ham. Vi skal have fundet en rigtig god balance mellem at træne godt og få restitueret godt og spille nogle gode kampe og sørge for, at spillerne er topmotiveret hver gang. Bare kom ind. Vi er klar.